2010 om et øjeblik. 2055 Udsyn. TV2's Moskva-korrespondent Poul Erik Skammelsen besøger steder og mennesker, der nu står op imod magten i Rusland på vej ud af imperiets skygge. Og så inviterer vi på Amerika oplevet fra kyst til kyst og med Cadillac. I aften med stop i Salt Lake City og cowboybyen Dodge City. 21.30. Efter 22 nyhederne og sporten fortsætter historien om Hedvig. Den unge kvinde finder ikke kærligheden hos sin ægtemand. Han ønsker kun et åndeligt venskab. Den erotiske side oplever hun sammen med en ung kunstner. Men dermed er Hedvigs trængsler ikke forbi. Anden og sidste del, 22.30 til 23.45. Superbrugsen slår til priserne. Med frisk frugtmarked, færste nektariner, blommer eller sommerpære, 2 gange 1 kilo, 25 kroner. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen. If you're looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble...